Velkommen til Forball.dk, din kilde til spændende samtaler om pigegolf. Forball.dk udkommer hver måned hos din favoritpodcast-platform. Og Forball.dk, den er jo produceret af Golfmoms, mig, Sjølle B. Offenbach og Mathilde. Ja, det er så noget nyt, jeg er med her på mikrofonen. Det er dejligt. Ja, det bliver sjovt. Altså, nu er det jo også 2025, så der skal ske noget nyt. Ja, vi skal prøve noget nyt. Ja. Vi skal udfordre os selv. Lige præcis. Det er dejligt at have dig med. Tak. Og udover Mathilde, som også kommer til at sige lidt en gang imellem. Ja, jeg rækker hånden op. Ja, det er godt. Så har vi også en gæst i dag, og Mathilde, vil du introducere? Ja, det er en af vores meget dygtige amatørpiger her i Danmark. Det er Katrine Vønne Laursen. Hun er vokset op i Helsingør, født i 2004, og her i 2024, der endte du som nummer 18 på yndlingeranglisten og nummer 20 på Titleist-ranglisten. Ja, det er virkelig det godt. Velkommen tak. til. Tak. Vil du starte med at fortælle lidt om, hvem er Katrine? Ja, altså, jeg startede egentlig med, første gang jeg prøvede på at spille golf, der var jeg 4 år gammel. Men det var kun 1 gang ude på golfbanen, og så kunne de simpelthen ikke slæbe mig med derud mere. Det gad jeg ikke. Ellers så er jeg egentlig vokset op på golfbanen, fordi når mine forældre har været ude, så har de bare taget mig med, og så har jeg, hvis vi har været i Spanien eller sådan noget, så har jeg siddet i golfvognen og eller været gået caddy, hvis man kan kalde det, taget pinden for dem og sådan noget på green. Men jeg begyndte egentlig først at spille, da jeg var 10 år gammel, og begyndte så først at tage det mere seriøst med divisionsgolf og sådan noget, da jeg var 12. Hvad var det, der gjorde sådan, at du blev vild med det der? Jeg tror egentlig, det var fordi, at jeg netop jeg startede jo egentlig med at spille i Gilleleje Golfklub, og divisionsholdet der, de var i kvalrækken, og jeg tror, min mor, hun var den næst yngste, altså fordi jeg var den yngste. Og ellers så gik aldersgruppen ligesom bare opad. Så det var egentlig en stille og rolig måde at komme ind i turneringsgolf på. Jeg er godt klar over, at det ikke er alle, der står i den samme situation, fordi mange divisionshold, de er i første division eller sådan noget. Men det fangede mig virkelig specielt, det var hulspil. Og at jeg faktisk følte, at jeg kunne vinde, selvom selvom du ikke havde handicap. Lige præcis, og selvom de har spillet i 20 år eller sådan noget, så ved jeg godt, at så har jeg spillet mod en eller anden, der er 60, så det er jo noget andet. Men alligevel, ikke? Det gav sådan helt den der konkurrenceånd i mig, den blev bare tændt, fordi det var en fed oplevelse jo. Fedt. Ja. Gilleleje er også en dejlig bane. Jeg elsker mange Gilleleje. søde mennesker. Jeg elsker Gilleleje. Jeg er selv vokset. Min golfkarriere startede i Gilleleje. Ja. Også mine piger, så... Nå. Ja. Det er noget nyt om dig. Der kan man bare se. Nå. Hvornår var de der i Gilleleje? Vi var der i 16. 15. Nå, det er 2015. Altså, nu skal lige... Der har jeg stadig også været der. Det kan godt være. Det var Ekman-pigerne var der også. Og... Ja, lige præcis. Nå, så jeg havde lige født en lille en. Ja. Så hun samlede bare golfbolde på driving range. Nej, hvor genialt. Hvad tror du, der har været med til, at du så er blevet så dygtig? Udover konkurrencen, du siger, sådan, der har motiveret dig. Jeg har jo været heldig, at min første træner i Gilleleje var en, jeg tror bare, vi har samme mindset, så det vil sige, når han forklarede mig et eller andet om mit sving, så gik det ret hurtigt med, at jeg forstod, hvad det var, han prøvede at sige. Jeg fangede ret hurtigt bevægelserne, fordi det, han sagde, det gav bare mening i mit hoved. Og efter det, så var jeg jo heldig nok til, at jeg startede inde i Helsingør på idrætslinjen. Det var så først i 9. klasse, men alligevel. Og så fik jeg Magnus Landstrøm som træner. Og jeg tror virkelig, det har hjulpet mig, at han så har prøvet at lære mig at forstå et golfsving. Altså, der er jo uendelig meget matematik og fysik og lignende i, sådan så man netop kan rette på sit sving selv. Altså, specielt nu, hvor jeg har været i USA og sådan noget, så hjælper det virkelig meget. Jeg kan kigge på en video og sige, okay, det burde ikke helt se sådan her ud, eller det skal se lidt mere sådan her ud. Så simpelthen have en god forståelse af, hvordan et golfsving faktisk er bygget op, og hvad det gør, hvis jeg ændrer på visse ting.
Så du kan selv rette dit sving ude på banen, hvis den ja, lige præcis. Jeg ved godt, jeg kender mine tendenser, og jeg ved godt, okay, hvis jeg slår en kæmpe hook, så ved jeg godt, hvad det er, jeg har gjort forkert. Det er selvfølgelig ikke altid lige nemt at ændre det, men jeg ved godt, hvad det var, der skete. Og så tror jeg egentlig også bare, at det har hjulpet, at begge mine forældre spiller golf, så det vil sige, at de har slæbt mig med ud på golfbanen en masse. Så ja, også bare, altså jeg tror virkelig, det er konkurrencedelen, der har motiveret mig. Og specielt efter jeg valgte, at jeg gerne ville på college, så er det er det mål, jeg har haft. Hvor mange andre, man har selvfølgelig også mål længere ud i fremtiden, men jeg har haft det her midtermål, der ligesom hed, jeg skal på college. Jeg vil på et godt college, og jeg vil have det fuldt betalt. Det var en kæmpe motivation for at prøve at spille godt. Men college vender vi lige tilbage til, men vi skal først lige forbi sådan landshold. Har du været ind over U-trup og landshold? Det har jeg jo ikke. Det er ikke fordi, jeg snakkede faktisk med min mor om det i går, og mit første instinkt, det var at sige, at det var fordi, jeg startede for sent, men det gjorde jeg jo ikke. Da jeg var mindre, lagde jeg simpelthen ikke nok tid i det. Det gjorde jeg ikke. Og da det først blev, det ved jeg ikke, da jeg begyndte at spille på det niveau, som pigelandsholdet spillede på, der var jeg for gammel. Så det er selvfølgelig... Men det er også en læring. Ja, det er det. Altså, jo. man kan sige, det er jo ikke alle, der går samme vej. Nej. Og så længe man har nogle målsætninger, og det har du haft med college, jamen, det kan jo godt nås, selvom man ikke har været forbi landsholdet. Lige præcis, og det har så netop været min målsætning i stedet for landsholdet, hvis man kan sige det sådan. For da jeg gik i 9. klasse, har jeg jo egentlig stadig været ung nok, hvis man kan sige det, til at være på pigeholdet, pigelandsholdet. Men det var så der, jeg begyndte at få drømme om college i stedet, så derfor så, det var det, jeg ligesom, det var det, jeg arbejdede mod. Det var bare en oplevelse, jeg synes, det kan man ikke sige nej til. Ja. Hvad var det for nogle mål? Altså, fordi man kan sige, college er jo ligesom det der overordnede mål, men at nå dertil, er der må også være nogle andre mindre mål at nå for den overordnede mål. Ja. Og kan du uddybe lidt mere omkring, hvad det var for nogle målsætninger, du havde, og hvordan du arbejdede hen mod dem? Ja, det var også der, hvor Magnus Landstrøm han kom ind i billedet, for det var også sådan noget, han gjorde med os, fordi vi havde morgentræning og sådan noget. Så var han meget med, at vi specielt omkring nytår, der hvor der har været rigtig meget tekniktræning, og så skal... Altså, man har ikke spillet turneringsgolf særlig længe, og der er også et stykke tid til turneringerne begynder igen. Så var han meget... jeg mangler et ord. Målrettet? Ja, det kan man godt kalde det. Altså på, at vi skulle sørge for, at vi havde målsætninger. At vi for det første kigger tilbage på det år, vi har brugt, og siger, okay, nåede jeg nogle af de mål, jeg satte sidste år? Hvad er jeg blevet bedre til? Hvad skulle jeg have arbejdet mere med? Og så ligesom sætte sig nogle nye mål til det kommende år. Og det kan både være specifikke turneringer, hvor du har lyst til at spille godt i den turnering. For mig var det ofte Vibro Cup, fordi det er hjemmebanen og sådan noget. Og til sidst begyndte det også at blive lidt access-turneringer og sådan noget, hvor det var vigtigt for mig, at det er der, jeg spiller godt. Så er det ligegyldigt, hvad jeg... om jeg virkelig præsterer inde i Dragør til en eller anden turnering, eller Asserbro-pokalen og sådan noget, hvis det ikke var de turneringer, jeg havde valgt, at det var dem, der ligesom... Altså, vi kaldte dem stjernemarkerede, så det vil sige, at det er dem, der ligesom er vigtige. Det er her, jeg skal præstere. Og så gjorde han det også meget tydeligt, at det er okay at ændre i sin... Altså, for at nå sine mål og sådan noget, så er det også okay at ændre i sine mål, men det er også okay at sige, okay, men så når jeg ikke det her mål, for nu skal jeg til at ændre i det her. Han var ikke bange for at lave tekniske ændringer af mit sving i sæsonen, fordi, og jeg er egentlig helt enig med ham, det er ikke der, jeg skal peake. Så vigtigt, altså hvis man lige kigger på det større billede, så vigtigt er det heller ikke, om jeg spiller godt til Vibro Cup. Hvis der virkelig er noget galt med mit sving, så er det vigtigere, at jeg får det ændret. Hurtigst muligt. Lige præcis. Og selvfølgelig, altså, skal man prøve på at sørge for, at det er i vinterperioden, man laver større ændringer. Fordi, altså, sindssygt nogle af de gange, han har ændret på mit sving, så har jeg jo ikke kunnet spille golf. Så jeg har gået rundt og lignet en eller anden, der har handicap 30 eller sådan noget, fordi det har bare ikke hængt sammen, hvilket også er helt okay. Så sådan nogle rigtig store ændringer skal man selvfølgelig holde til vinterperioden. Men ellers så, altså det er okay, at man ikke nødvendigvis spiller, som man har forestillet sig, og at nogle gange så er det vigtigere, at man i en turnering fokuserer på ens mindset. Det er også noget, jeg virkelig lærte over i USA. Så ja. Så det er ikke så resultatorienteret, men mere
Så processen, altså, der er vigtig. det var faktisk noget af det, jeg arbejdede rigtig meget med over i USA. Det var, at da jeg spiller de her turneringer, jeg arbejdede egentlig også med sommeren op til, når jeg spiller en turnering, så var det til sidst vigtigere for mig, at hvis jeg spiller dårligt, så skal jeg håndtere det godt. Altså, jeg skal stadig gå rundt, og det kan lyde mærkeligt, jeg skal stadig gå rundt og smile, jeg skal stadig gå rundt og være sød, jeg skal ikke begynde at have temper tantrums, jeg kan ikke lige, altså begynde at skabe mig ud på golfbanen og sådan noget, fordi det gavner mig virkelig ikke. Udover at det så også ikke ser så godt ud fra andres, altså i andres øjne. Smitter i hvert fald på holdkammeraterne, ikke? Det er jo ikke, altså, det har jeg aldrig synes var fair og sådan noget, så derfor så, altså jeg plejede at sige, det var også den quote, jeg egentlig havde over i USA, det var, at man skal være glad, og man skal smile, selvom man ikke rent faktisk er glad. Altså du skal lade, som om du er, fordi det har en kæmpe effekt på din egen krop. Du kan snyde dig selv. Og ja, det tvinger, glæden ind i... Lige præcis, og glæden, det spitter. Selv hvis du bare står med et stort smil, og i virkeligheden har lyst til at stå og græde, så det hjælper. Og det lyder mærkeligt, men det gør det. Det har i hvert fald gjort for mig. Ja. Du ligger nummer 1251 lige nu på verdensranglisten. Den hedder WAGR. Mm-hmm. Og det lyder højt, men det er faktisk rigtig godt. Ja, det er okay i hvert fald. Mm. Det er det i hvert fald. For lige at tage den først, hvad kan man bruge det til egentlig? Altså, der er jo rigtig mange af, hvad kan man sige, specielt internationale turneringer, men også nogle af dem, som begynder at blive professionelle, så bruger de ens WAGR-position til at vurdere, om du må komme med. Hvilket kan være, det kan både være rigtig godt og rigtig dårligt, jo, fordi det kan også lige fange dig, mens du så har en dårligere score, og så kan det så desværre være det, der afgør, om du ikke kommer ind, selvom du måske har et lavt handicap. De forskellige målsætninger, du havde, hvordan startede så hele det her college-processen i forhold til de samtaler, man nu har, og udvalget af de colleges, der er, og det er jo ren jobsamtale, altså det er jo både noget, du skal vælge, men de skal jo også sige ja til dig. Hvordan så processen ud der? Altså den startede egentlig, da jeg har været 14 år gammel i 9. klasse, måske 15. Og Michael Axelsen, han sagde, at jeg havde 5 i handicap på det tidspunkt, ikke? Så det er ikke, fordi jeg har været overhovedet ved det niveau, som jeg er ved nu. Men så sagde han, at lige nu, hvis du ville på college lige nu, så kunne du godt finde et. Det ville ikke være et godt college, men der er nogen, der vil betale for, at du kom derover lige nu. Hvor jeg nåede at tænke, wow, hvis jeg kunne lige nu, så tænk, hvad jeg kunne om... Altså, der var 4 år til, jeg faktisk ville skulle afsted, ikke? Og så, der er jo alle mulige regler, så det vil sige, det var først i 2G, at de måtte begynde at kontakte mig og sådan noget, så det vil sige, i løbet af 1G, så lavede jeg netop sådan en profil på collegegolf.dk, tror jeg, den hedder. Ja. Michael Axelsens hjemmeside. Ja. Sådan, så coaches, de kan se mig. Så der kan jeg få lov til at skrive mit average drive, og jeg kan skrive mit handicap og min bedste turneringsscore og sådan noget, så de får øje på mig. Ja. Er det ikke også noget med, at du kan også lægge videoer ind af dit sving og sådan noget? Lige præcis, sådan, så de har en idé om, hvem jeg er, selvom de ikke må kontakte mig nu. Og så der i 2G, så blev det lige pludselig stort med, at de kunne få lov til at kontakte mig. Så der er jo forskellige måder at gå omkring det på. Man kan jo egentlig bare, i princippet kan du bare sætte dig ned, og så vælge de colleges på ranglisten, som passer til dit niveau. Og så bare skrive til dem alle sammen, at du er interesseret i hans samtale, fordi du er interesseret i collegegolf. Og det tror jeg faktisk, for eksempel Marie Eline, det er jo egentlig det, hun har gjort, for at komme derover. Det er bare at, det ved jeg ikke, vælge dem, man synes er interessante, og man skal selvfølgelig være realistisk. Du kan ikke, altså hvis jeg havde skrevet til de 10 bedste skoler, så havde jeg måske havde fået et svar, men jeg var ikke kommet derover. Det må vi lige være ærlige. Så man skal være realistisk og sørge for, at man placerer sig et sted, hvor man er midt i holdet, vil jeg sige. Fordi man har ikke, det havde jeg i hvert fald ikke. Jeg har ikke lyst til at være den bedste på holdet. Det var ikke, altså det er ikke en, som mangler det der pres til at blive bedre. Men man har heller ikke lyst til ikke at spille nogle turneringer, fordi det er heller ikke særlig sjovt. Hvordan finder du ud af, om du er midt, eller hvor du ligger i holdet? Der kiggede jeg faktisk på deres verdensrangliste placeringer. Ja. Og egentlig bare, altså de er så åbne omkring deres turneringer derovre, så der kan jeg jo sagtens finde, hvilke scorer de har spillet derovre. Jeg vil sige, at man skal være opmærksom på, at verdensrangliste placeringer, specielt fra Sydamerika for eksempel, jeg har ikke forstået hvorfor,
men de får nemmere point, end vi gør. Så det vil sige, at de har generelt en lavere placering, end vi har, eller en høj, altså. Men er det ikke noget med de turneringer, de spiller, de er lidt, de giver flere point end de danske? Lige præcis, de giver bare lidt flere point, hvorimod for eksempel nogle af de turneringer, jeg har spillet over i USA, de giver færre point, end nogle af dem, jeg har fået en 12. plads i herhjemme. Okay. Så det hænger jo sammen lidt sjovt. Men så jeg kigger på deres verdensranglisteplaceringer, og jeg kigger på deres scores, og gættede mig lidt til et handicap, og så tænkte jeg, okay, her vil jeg måske passe okay ind. Men vi valgte faktisk at hyre en agent, fordi så er der en til at hjælpe med forhandlingerne om penge, fordi når man sidder der og ikke har prøvet det før, så kan det være virkelig intimiderende, og der er mange af de her coaches, som, altså de vil jo sjovt nok have dig derover til så lidt penge som overhovedet muligt, så de er rigtig gode til at snakke rigtig godt om deres college, og sammenhold på hold, og deres skoler, og altså, hvordan det akademiske er, og golfbanerne, og alt det der, uden så lige at nævne bagsiden af det. Og så oven i det, så er de også rigtig gode til at sige, at jeg kan kun give 70%, og så snakker din agent med dem, og så finder du ud af, okay, de kan faktisk godt give det hele. Det valgte de bare at lade være med at sige. Det er jo sådan en kæmpe forhandling om penge. Mm. Hvad vil du mene var en god idé at være opmærksom på, når man så sidder i de der samtaler med coachen? At man virkelig også bare skal undersøge det selv. Det er ikke nok at bare stole på, hvad coachen fortæller dig, men simpelthen at undersøge byen og området selv på hvilken som helst måde. Det behøver ikke engang at være igennem skolen eller sådan noget, fordi det er jo en meget farvet holdning, du så får fat i. Så det vil sige, hvis du på en eller anden måde kan få googlet dig til, hvordan området er, eller hvordan det akademiske på skolen er, eller sådan noget, så vil det være en rigtig god idé at undersøge det ved siden af, ikke? Jo. Er det sådan, så de kan sidde og love, at der er gode træningsfaciliteter og sådan noget, og så man kommer derover, og så er bare snydt? At det er svært, fordi der viser de billeder af det ofte. Eller det kan man i hvert fald spørge om. Det er ikke sikkert, at de gør det automatisk. Men der kan man sagtens spørge om billeder og en video derfra og sådan noget. Og derfor bliver det sværere at snyde den vej. Ja, at snyde den vej, fordi det er noget, de kan vise. Altså alt er stort i USA jo. Ja. Det er bedre faciliteter. Det er rigtigt. Græsset er altid grønnere, fordi at der er lidt mere... Lidt bedre vejr. Og 50 kilometer væk, det er et kort afstand for dem. Ja, det er også noget, man virkelig skal spørge om, når man skal på. Det er så, er det nødvendigt at have en bil? Hvor langt er der til de forskellige faciliteter? Hvor langt er der til oplevelser rundt omkring i byen og sådan noget? Fordi hvis man kan gå til det hele, og golfbanen måske ligger altså en cykeltur væk eller sådan noget, så er det jo ikke, så er det ikke nødvendigvis slemt. Men for eksempel der, hvor jeg var, det var ikke lige midt i byen, så det vil sige, hvis du vil ned og spise ned i byen, så skal du have en bil, og vi kørte til alle de golfbaner, vi spillede på. Så der var det nødvendigt, at enten holdet, at man var gode venner med en eller anden, som havde en bil, eller du selv havde købt en. Ja. Så var du populær. Hvis man var ja, det var man. Det var man virkelig. Det var så det gode ved der, hvor jeg var. Det var, at vi alle sammen var internationale, så det vil sige, at ikke at det er sværere for os at få en bil eller sådan noget, men der er ikke nogen af os, der har en bil med hjemmefra. Så det vil sige, som regel så køber du en eller anden fra en af de forrige spillere, som netop er flyttet hjem til Norge eller Afrika eller wherever, og så får du lov til at købe deres bil billigt. Ja. Så det vil sige, du har ikke en fancy en, som du er bange for at gå i stykker. Ja, du er bange for, at den går i stykker, for den er meget gammel. Men du er ikke bange for, at den lige får en ridse, fordi det gør ikke det store, for den er alligevel sådan lidt, altså, ja. Hvad var det sådan, der gjorde, at du lige valgte Little Rock så? Det var faktisk... Det var, altså, jeg må være ærlig at sige, det var også en pengesag, fordi jeg har ikke råd til at betale altså 50% af tuition selv, fordi det er virkelig dyrt. Ja. Jeg havde egentlig også snakket med Mizzou, som ligger oppe i Missouri. Og så der er en tuition i alt $55,000 per år. Og det lyder, altså det er jo mange penge. Der er ikke noget der. Det er mange penge. Men så siger hun for eksempel, at hun kan give mig 70% af det betalt. Ja. Og det er selvfølgelig rigtigt. Altså det er også virkelig mange penge. Men så er det stadig... det er stadig altså at betale 30% selv, det er stadig ret meget. Ja. Det er alt for meget. Det kan jeg ikke, i hvert fald ikke flere år. Fordi så har jeg, altså,
så har hverken mig eller mine forældre ikke nogen penge tilbage. Så det går jo heller ikke. Så det var også en pengeting, fordi Little Rock gerne ville betale det hele. Men det var egentlig også, altså golffaciliteterne i Little Rock var fuldstændig fantastiske. De golfbaner, vi spillede på, var fantastiske, og fordi, at alle er internationale, når vi så tager ud til en golfturnering, så sørger vi også for, altså, at så tager de for eksempel til Puerto Rico, eller de tager til Bahamas, eller et eller andet lækkert sted nede i Florida, hvor mange andre sportshold, de holder sig lidt i området. Vi kan jo sagtens finde 10 turneringer på et år i Arkansas, men der vælger vores coach så at tage os til Colorado og alt muligt lækkert, hvilket selvfølgelig også var rigtig fristende, fordi hvem har ikke lyst til at rejse hele USA rundt? Og så noget af det, hun egentlig også solgte det med, det var, at vi var rigtig meget turister, fordi vi alle sammen er internationale, så vi har ikke været der før, så hvorfor ikke tage ud og opleve et eller andet og se noget? Så ja, det var virkelig tiltalende. Det var virkelig godt solgt af hende. Og det er ikke, fordi det var skuffende på nogen måde overhovedet. Altså golffaciliteterne kommer jeg til at savne for evigt. Og jeg vil så sige, at den del med turisme, den ved jeg ikke helt, hvor meget hun levet op til indtil videre. Det kan godt være, hun ændrer det her i foråret, for der skal de for eksempel til Puerto Rico, og de skal til Florida og sådan noget, hvor de er der i længere tid. Men sådan en golfturnering optager, altså for det første, så er du virkelig træt, når du har spillet 36 huller. Du har ikke ligefrem lyst til at tage ud og opleve et eller andet, fordi du er faktisk ret smadret. Men også fordi der er ikke tid til det. Altså skolen vil ikke tillade, at du er en uge ekstra et eller andet sted for bare at være der, når der er skole samtidig. Du mister jo, altså du er jo, det er ikke fordi skolen stopper hver gang vi tager ud til en turnering, så nej, du har bare noget at indhente. ja, man har bare noget at indhente. Du har nogle afleveringer, der skal laves, og du har, så ja. Hvad er det der full scholarship? Hvad dækker det? Det er faktisk forskelligt fra skole til skole. Nogle skoler, når de siger, at de vil give fuld scholarship, så kan de finde på også at give dig ekstra penge til en bil, og de kan finde på at give dig hvad hedder det? Healthcare insurance, og så noget betalt. Sundhedsforsikring. Sundhed, tak. Lige præcis. Men i Little Rock, der betød det, at mine bøger var betalt, og det sted, jeg skulle bo, var betalt, og skolens, altså bare det koster at få timer på skolen, det var også betalt. Og så endte jeg også med at søge et ekstra akademisk scholarship. Og det er der jo mange skoler, der tillader, så det, altså hvis du får alting betalt, så synes jeg helt klart, at man skal undersøge, hvilke scholarships man kan søge uden om golfen. Fordi det er ikke nødvendigvis særlig høje krav, og det krævede, at jeg havde et ekstra time om ugen, hvor jeg sad i sådan et, sad med alle de andre, der havde fået det scholarship, og havde et ekstra fag, men det gjorde ikke det store jo. Til gengæld så betød det, at jeg fik ekstra penge, fordi hun betalte 100%, men så fik jeg også, det hed CLC, sådan Chancellor's Leadership Corps, ja. Og de betalte for mit hus, men det gjorde hun jo også, så det vil sige, den måde, de giver scholarships på, det er, at det hele det bliver overført til en skolekonto, og så trækker skolen alle de penge, der skal bruges, og det, der så er til overs, det kan du egentlig bare tage ind på din egen konto. Så det lyder fedt. Ja, det var det jo selvfølgelig også. Så er der lidt til mad. Ja. Lige præcis, og der er også mange, altså, det jeg fik, det er selvfølgelig, det tager jeg, det er virkelig taknemmelig for, men der er også mange skoler, de vil rigtig gerne, altså så kalder de det, hvad hedder det? Det er egentlig, det er basically lommepenge, som man får. Ja. Fordi de ved godt, at det koster lidt, at man en gang imellem tager ud og spiser, og man en gang imellem skal købe lidt ind til værelset og sådan noget. Så giver de lommepenge, og det kan komme op på rigtig mange penge på et år. Ja. Og jeg kender nogen, der har den ordning. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Ja, vi kalder den bare for lommepenge. Ja, lommepenge. ja. Men hvis lytterne ikke ved det, så er det jo også, at du har jo valgt at stoppe college. Nu snakker vi meget om college, men det er vores intention også at vise de forskellige sider af college. Og vi har endnu ikke haft ens historier, fordi alle har forskellige slags, men vi kan også godt se, at der er nogle ting går igen, at man skal være ops på, hvad der bliver lovet, og det sælger sand i Sahara, og nogle college coaches også, måske nogle er mere behagelige end andre, har vi også haft lidt
en opfattelse af. Men hvorfor... Og du har så valgt at stoppe. Ja. Så det... Du har talt meget godt om altså både faciliteter og de ting, og det her med at være turist på holdet. Og det virker også som om, I har haft en god coach, som også netværket og fået nogle andre country clubs til og hvor I jo også bare kunne komme og træne, så I havde lige pludselig masser af forskellige muligheder. Ja. Men alligevel var det ikke nok til at holde dig derude? Nej. Eller derovre? Altså jeg vil sige, der er virkelig mange lag til, hvorfor jeg har valgt at komme hjem selvfølgelig. En af dem, der er rigtig store, det er netop, at det har jeg egentlig hele året op til, at jeg tog på college, ville jeg rigtig gerne læse medicin. Og det er selvfølgelig en af de sværeste til at få, altså at tage den i USA, og så få merit for den herhjemme. Mm-hmm. Og det var også noget, det hun, og det dømmer jeg hende egentlig ikke for, fordi det hun siger til mig, det er, at hun selvfølgelig gerne vil gøre alt for, at jeg får mulighed for bare at læse direkte videre derhjemme. Og det vil jeg sige, det havde hun også gjort, men jeg finder ud af fra flere og flere, der har læst inde på København, og jeg snakker med Københavns, de vil ikke førtidsvurdere, tror jeg, de kaldte det. Mm-hmm. Altså, de vil ikke fortælle mig, at ja, du kan godt komme ind. Det vil de først, når jeg har taget uddannelsen. Og der synes jeg, det er lidt sent at få at vide, hvis ikke jeg får lov til at læse videre. Hvis jeg skal til at læse en bachelor om igen, ikke? Jo. Så jeg fik ligesom at vide for flere og flere mennesker, at chancen for, at jeg skulle til at læse 2, måske faktisk 3 år om herhjemme. Så tænkte jeg, at okay, hvis det tager lang nok tid at blive læge i forvejen, hvis jeg så skal til at starte forfra efter 4 år, så synes jeg, det var lidt... Det var ikke det lidt voldsomt. Ja. Så jeg valgte egentlig at læse business derovre. Og så den der læge-idé, jeg tror, den blev hængende. Så en af dem, årsagerne til at komme hjem, det er så, at jeg har tænkt mig at læse... starte på medicinstudiet til sommer. Så det er selvfølgelig en af dem. Det er en ret stor ting. Ja, det er det. Lige præcis, fordi ellers så tager det simpelthen for lang tid, før jeg bliver uddannet og sådan noget. Så det var den ene. En anden ting er egentlig, at der var nogle forskellige... der var lidt sjovt forhold på holdet. Og jeg tror egentlig, det startede med coachen. Hun er relativt ung, og hun har selv været på college, og så direkte efter det er gået ind til at være træner på college. Også med golf selvfølgelig. Ja. Og man kunne ikke rigtig fortælle noget til bare en af spillerne, uden at alle spillerne så fik det at vide. Hvilket, det er der jo egentlig ikke noget galt i, men det er ikke rigtigt det, jeg er vant til, og jeg fandt det ret intimiderende, fordi det er ikke noget, jeg har... Hvis jeg, altså, det behøver ikke engang være noget voldsomt, jeg fortæller, men jeg gad godt selv være den, der så siger det til de andre, hvis jeg har lyst til det. Så det var ligesom en af dem, at det gør, at man føler sig ret alene. Så sådan generelt kulturen faktisk var måske ikke sådan veletableret, eller der var nogle ting, som ikke var, som du havde forventet. Det var ikke kun på holdet, det gik hen over alle sportshold. Hvis der skete noget med nogen som helst, altså på et hold, så vidste alle det. Så det bliver et utrygt sted. Ja, det var sådan lidt sådan, så går man rundt med alle sine tanker for sig selv, fordi du har ikke rigtig lyst til at dele dem, for så ved du godt, at alle ved det. Ja. Og det er sådan lidt, det er jo en lidt mærkelig situation at være i. Og så var det egentlig også det, at vi var ret isoleret der, hvor vi boede. Jeg må sige, det var et fantastisk sted, jeg boede, når man var inde inden for hegnet, vel egentlig bogstaveligt talt. Campus, eller hvad man kan sige. Ja, lige præcis. Ikke? Der, hvor vi boede, man skulle bruge kode for at komme ind, og alt muligt, så man følte sig rigtig sikker. Men det var så også nødvendigt, fordi vi måtte ikke gå alene ude på gaden. Okay. Og vi hørte faktisk ret ofte skud om aftenen og sådan noget. Ja. Hold da op. Og så er man virkelig i USA, ikke? Hvor i USA er Little Rock, skal vi lige vide her? I Arkansas. Så det er hovedstaden i Arkansas, så det ligger lige nordøst for Texas. Okay. Ja. Okay. Og der er egentlig ikke noget galt med Little Rock, Arkansas i sig selv, men den del, hvor skolen lå i, vejen, den hedder Asher, og du går ikke ned ad den vej. Slet ikke alene, men du går heller ikke derned sådan 3-4 piger. Og det gør så, at man så samtidig føler sig rigtig isoleret, fordi der lå en McDonald's 500 meter fra der, hvor vi boede, og vi måtte ikke gå derned, fordi... altså, ja, det er jo virkelig voldsomt, og vi måtte faktisk heller ikke...
Og jeg siger faktisk må, fordi vi direkte har fået at vide af vores træner, at det gør I ikke. I går ikke. Så hvis det var mørkt for eksempel, så går jeg ikke. Der var restauranter på campus. De ligger jeg tror man skulle gå 10 minutter eller sådan noget, for at komme igennem campus, for så at komme op til restauranten. Hvis det var mørkt, måtte jeg ikke gå den tur alene. Så skulle jeg have nogen med. Og det skulle man helst også, når det var dag. Men det var ikke lige så slemt. Og det synes jeg bare, det gør så, man så både er lidt ensom, fordi man ikke rigtig kan snakke med folk, men også fordi man så fysisk er isoleret. Man er rigtig meget inde på sit værelse. Nu giver det rigtig god mening, da du sagde at undersøge omkringliggende, hvad der er. Og det er der jo ikke nu faldt den. Og det er da mega logisk, at hun ikke har fortalt mig, at man kommer til at høre skud rigtig ofte om aftenen. Og det sælger ikke helt godt. Nej, det gør det jo ikke. Altså, så har jeg aldrig dukket op der. Specielt hvis man... Det kan godt være, at der er nogle amerikanere, som vil tænke, om det er normalt. Men når hun sælger det til internationale studerende, hun fanger ikke en eneste, hvis hun fortæller, at på den ene af netterne, der vågner vi op, fordi det vitterligt, der var sådan en track, sådan en... hvad man løber rundt på. Ja, og sådan en løbebane-agtig, ikke? De der, som de ligner til OL, ikke? Jo. Og det var derude. Det var lige ud til vores lejlighed. Vores vinduer peger den vej, og den ene af gangene er der skud lige derude, til det punkt, hvor vi vågner 3:00 om natten og tænker, hvad foregår der her? Så det er jo også... Nej, jeg får helt gåsehud. Ja, men det kan jeg godt forstå. Det var... Men hvordan Søren, kan man vide det på forhånd, ikke? Ja, så skal der... og det er jo det, der er virkelig svært ved, at... Du skal læse lokalaviser. Ja, det er det, og det virker jo mega mærkeligt, men man er nødt til at undersøge det på en eller anden måde, fordi det kan du aldrig vide, fordi coachen siger det selvfølgelig ikke til dig. Hvorfor vil de gøre det? Og det er derfor, du fik 100% scholarship. Det kan godt være. Det var bare, vi skal have hende. Nå, men der er kommet 2 lytterspørgsmål, hvor det ene handler lidt om det. Hvor mange colleges besøgte du? Har du besøgt Little Rock? Jeg besøgte faktisk kun 2. Så jeg besøgte Little Rock, og så jeg var... det var den dag, der ikke var skud. Ja. Hun boede ikke i nærheden. Hvad hedder det? Jeg besøgte Little Rock, og så besøgte jeg Mizzou op i Missouri. Der er 2. Der er University of Missouri, og så er der Missouri University, og jeg kan simpelthen ikke huske, hvad for en af dem det var. Men det er den, der bliver kaldt Mizzou. Ja. Og det var egentlig også et virkelig fedt sted. Og jeg vil helt klart opfordre til, fordi de kan jo betale for, at man kommer derover. Jeg betalte ikke for min flybillet for at komme derover, og så må man være 48 timer hvert sted, hvor de betaler mad, de betaler hotel, de betaler, det skal man slet ikke tænke på. Jeg havde også min mor med, så hun skulle så betale for flybilletten og sådan noget. Og de betalte også for flyene fra Missouri til Little Rock. Og så deler de 2 colleges regningen. Ja, lige præcis. Og det vil jeg helt klart opfordre til, fordi så har man nemlig mulighed for at se, faktisk se, hvad man går ind til. Så ja, det var virkelig fedt. Yes, og det andet lytterspørgsmål, det var så, hvordan det var at lande derovre, da du skulle derover, og så bare stå der med alle dine ting i lufthavnen. Så her er Katrine. Ja, jeg havde en virkelig kaotisk flyvetur derover. Jeg missede 2 fly. Nej. Ej. Og det var jo ikke så godt. Jeg havde planlagt, der var sådan en orientering den 12. Og jeg skulle lande den 11. Fordi det var det, coachen havde foreslået. Så det siger jeg bare, og det er jo ikke noget galt i. Det er jo, hvordan skolen ved, jeg skulle have tænkt mig at miste 2 fly, ikke? Men jeg lander i London, og så har jeg 1,5 time eller sådan noget, og der så står 1 meter fra ham der skal scanne mit boardingpass, så siger han ud, at dem, der skulle have været med det her fly, de har misset det. Og så står jeg der, okay. Så går jeg hen til customer service. Det lyder som Heathrow. Ja, men det var det nemlig. Okay, den skal man aldrig tage. Nej, det var fuldstændig forfærdeligt. Så jeg går hen til customer service, får et nyt fly, overnatter i London, og så kommer jeg til Chicago, og når jeg ikke engang igennem customs, før flyet det er lettet igen. Og så får jeg et nyt fly, og så var jeg der endelig efter, 48 timer eller sådan noget. Ikke? Det var fuldstændig forfærdeligt. Så det har selvfølgelig ikke hjulpet på det der med at stå der i lufthavnen med sine tasker og tænke, nu er jeg her. Men det var egentlig en virkelig behagelig oplevelse, fordi jeg bliver hentet af, ikke flyturen, men bagefter, ikke? Bliver hentet af vores assistant coach, og hun står ligesom klar og hjælper med, der var ikke så mange bags, fordi de var stadig i London, men det er jo så, hvad det er.
hun hjælper med det, jeg nu har fået igennem. Og kører mig hen til der, hvor vi skal bo og sådan noget. Og hun tog mig også ud og shoppe dagen efter, fordi man skal jo have... man skal til, altså du får jo et helt tomt værelse, så det vil sige, at jeg skal til at købe dyne, jeg skal til at købe laner og badeforhæng og håndklæder, alt, hvad jeg ikke selv har kunnet have med, ikke? Men altså selvom det er virkelig intimiderende, specielt det der med faktisk at miste fly, så går det alt sammen. Altså det er lige så stille, så begynder det hele at falde på plads, og jeg synes faktisk, jeg faldt rigtig hurtigt på plads. Altså det tog bare et par dage, og så der var jo også to andre nye, der startede sammen med mig. Den ene var endda en svensker, så det vil sige rigtig meget ens kultur og sådan noget, ikke? Så det synes jeg egentlig, altså jo, det kan være virkelig intimiderende. Specielt fordi jeg ikke havde mine forældre med, vil jeg faktisk sige. Det havde de to andre. Og specielt svenskeren, de blev lige et par dage og fik lov til at møde coach og var med ud til nogle træninger og sådan noget. Og det, hvis man har muligheden for det, så vil jeg faktisk foreslå det, fordi det er både fordi, så er det ens forældre, man har med ud og shoppe til ens værelse og sådan noget. Det gør det lidt mere... Hey, så er der nogen, der kan tage betalt. Nå, ja. Den har jeg fanget hurtigt. Det er måske rigtigt. Det var nu egentlig ikke helt det, jeg mente. Det er bare det, så bliver det sådan lidt mere... Det er meget mere trygt at få lov til, at du flytter jo egentlig hjemmefra. Så specielt hvis man, hende argentineren, vi havde med, hun var kun 18 år gammel. Hun er lige fyldt 18, da hun kom derover, ikke? Så der er selvfølgelig også kæmpe stor forskel der, fordi jeg har været på efterskole, jeg er 20 år gammel. Det var ikke lige så intimiderende, vel? Men jeg faldt overraskende hurtigt på plads der til sidst. Fedt. Ja. Ja. Det lyder som om, at der har været lidt af en oplevelse. Ja. Yeah. Men omvendt, så kan man sige, det er jo også sådan nogle ting, man lærer af. Altså. Helt klart. Og jeg vil sige, nogle af de ting, man måske også kunne undersøge, det var, det akademiske niveau på selve skolen. Fordi det, hun solgte rigtig meget med, og det var også fordi, jeg snakker medicin med hende, så derfor så kan jeg godt forstå, hun siger det, og det er også rigtigt, det hun har sagt, men at de har en virkelig god nursing, altså sygeplejerske skole, som jeg kunne blive smidt ind i, og så derved få rigtig mange af de medicinske ting, jeg skulle bruge, ikke? Men det hun selvfølgelig ikke nævner, hvilket igen, det er jo logisk, det er at generelt, så det akademiske niveau, det sted jeg endte, det var meget lavt. Og som, nu quoter jeg lige en af drengene fra drengeholdet derovre, det er, at hvis du er en normal studerende i Little Rock, Arkansas, på det universitet, vi går på, så er det fordi, du ikke har kunne komme ind nogen andre steder. Det er, det er bunden. Og det har vi jo ikke, de er jo selv deres hjemmesider og sådan noget, også virkelig gode til at reklamere for det. Så igen, der skal man på en eller anden måde udenom for at undersøge det. Ja. Fordi det, i hvert fald for mig, så er det også vigtigt, at jeg ikke sidder og føler, jeg havde jo musik igen, sådan intro til musik, så jeg følte det som om, jeg sidder i 9. klasse en gang til. Ja, okay. Og hvis man kan, det er jo meget forskelligt, hvad for en skole man kommer på, og hvad for nogle lærere man har og sådan noget. Men hvis man kan prøve at undgå nogle af de fag, jeg havde American Government for eksempel. Jeg kunne godt have undgået det, men fordi jeg kom for sent, så gik der alt muligt der ikke. Men hvis man kan prøve at undgå sådan nogle, fordi det føles, jeg ved, jeg flytter hjem igen. Selv hvis jeg var blevet der i 4 år, hvor jeg flyttede hjem igen. Jeg kan ikke bruge American Government til noget som helst. Nej. Men er det sådan, at man selv kan vælge sin fag, eller hvordan bygger man det op? Jeg fik en akademisk advisor, som så ligesom tager mig igennem det og siger, okay, så kan vi putte dig ind i det her, og så siger han, du skal have et science-fag, der kan du vælge mellem det her. Der skal man så, de har virkelig mange regler. For eksempel med det der science-fag, der fik jeg astronomi, og det talte jeg ikke rigtig selv som et science-fag, fordi det er jo ikke det, vi har herhjemme. Så jeg spørger alle mulige, om jeg ikke kan få lov til at få fysik eller kemi eller sådan noget, fordi det kender jeg, så skal jeg ikke til at lære noget nyt. Men det kan man så ikke, før man har færdiggjort et matematikkursus på college også. Så der er alle mulige regler, så til en vis grad kan man godt få lov til at være med til at vælge, ikke? Men er det ikke også fordi, at amerikanerne, de kommer på college, når de er en del yngre end danskerne, når de slutter gymnasiet? Jo, det vil jeg sige. Jo, gennemsnitligt jo. Helt klart. Også fordi det er også derfor, at den er 4 år gammel. 4 år gammel. Den tager 4 år. Ja, det var det, jeg prøvede at sige. Det er netop, det er fordi, at specielt det er nærmest det første 1,5 år,
det er jo delt op i semestre, ligesom på universitetet hjemme, ikke? Men det første halvandet år, det er nok det, vi vil kalde grundforløb. Altså herhjemme i gymnasiet, ikke? Så det vil sige, det er bare almen alt. For at få alle op på samme niveau, og for at alle er samme sted, hvor man starter. Og det er jo rigtig langtrukken i forhold til, at vi har grundforløb herhjemme på 3 måneder, ikke? Altså i gymnasiet. Men man kan sige, at det kan også være en god ting, fordi når man rejser derned, så er der så meget nyt, at man ikke skal også forholde sig til et sindssygt højt niveau i skolen, hvor man kan sige, okay, den tid, der kan jeg faktisk komme igennem, og jeg ved, jeg kan være med og følge med, samtidig med, at jeg kan forbedre mig og gøre alle de andre ting, som jeg er her faktisk for os. Og det var også derfor, jeg håbede på at kunne få fysik eller kemi, for det har jeg haft før. Ja. Og det var derfor, jeg ikke var så glad for at få astronomi og American Government, fordi selvom det er på virkelig lavt niveau, så har jeg ikke haft det før. så skal jeg ikke noget om det til at starte med. Alligevel. Ja. Hvordan ser sådan en uge egentlig ud derovre, i forhold til, hvor mange timer man har i skolen, og hvor meget du bruger på golf? Så? Det kommer an på, hvordan man får sit schema lagt. Jeg vil sige, jeg havde egentlig normal skole hver dag, men 2 af dagene har jeg kun 1 time, som 2. Altså 1,5 time, hvor jeg skal være derovre, og så er jeg hjemme igen. Og så de 2 andre, der tror jeg, det er 2 timer i alt. Eller de 3 andre dage havde jeg 2 timer i alt. Det var så 2 forskellige. Så det var ikke særlig slemt. Mange af ens kurser, de bliver online. Jeg havde for eksempel matematik online. Det er egentlig fint nok. Og så har vi havde i hvert fald træning stort set hver dag. Så vi havde morgentræninger mandag, onsdag og fredag, som startede klokken 6. Det var fra 6 til 7. Det var meget tidligt. Og ellers så havde vi så efter skole hver dag, havde vi så alt fra 3 til 5 timers træning ude på en eller anden golfbane. Eller også så har vi kvalifikationrunder. Det havde vi så ikke helt til at starte med, men det begynder lige så stille, når man kommer tættere på de første turneringer, ikke? Og ellers så er det også bare, en træning kan sagtens være en time på potning og indspil, og så ud at spille 9 huller for eksempel. Men der er jo alle mulige regler om, hvor mange timer man må træne på en uge. Jeg er ret sikker på, at det er 20 timer i alt, og så skal du til kvalifikation og sådan noget med. Så det vil sige, de bøjer dem jo lidt, fordi en golfrunde tager jo 4 timer. Men jeg tror kun, den talte for 2 eller sådan noget, hvis vi tog derud, fordi ellers så kan du ikke spille særlig mange golfrunder, og så er du done. Så kan du ikke få lov til at træne mere den uge, ikke? Hvorfor har de lavet den regel omkring, hvad du må træne max? Det er jo fordi, der er rigtig mange coaches, som har presset deres atleter virkelig, virkelig meget. Okay, så det er for at tage hensyn til... Det er for vores eget bedste, ikke? Okay. Og man kan sagtens tage ud mere selv, hvis du har lyst til selv, men træneren kan kun bede dig om at være derude et x antal timer, og der er også alle mulige regler med, hvis du har været ude at rejse, dagen efter du så kommer hjem, altså selvfølgelig med at rejse med til en turnering eller sådan noget, dagen efter du kommer hjem, der skal du have fri for eksempel, og du skal have 1 fridag om ugen, hvor du bare ikke skal noget. Fornuftigt. Ja, så det er for at passe på atleterne. Pas på spillerne, ja. Hvordan valgte hun så ud, hvem der skulle med? Var det ud for de der interne turneringer? Ja, det var det. Det kommer så an på, hvor lang tid vi har mellem turneringerne. For der er nogle af turneringerne, altså den ene af dem, der er vi afsted, og så kommer vi hjem, er hjemme i 36 timer, så tager vi afsted igen. Der kan man selvfølgelig ikke nå nogen kvalifikationsrunde eller sådan noget. Så inden de første turneringer havde vi 5 kvalifikationsrunder, og så vælger hun, jeg tror hun siger, at de 4 bedste, nej, når det bare var kvalifikation, så er det bare de 5 bedste fra kvalifikationen, der kommer med. Så i mellemtiden, så de 2, der så er hjemme, de får lov til at spille en runde mere, eller 2, hvor de så viser, at hvis de så spiller bedre, og lad os sige, at jeg så fik 5. pladsen på holdet, og spillede virkelig dårligt, så bliver jeg skiftet ud, alt efter hvor godt de har spillet derhjemme selvfølgelig. Og så netop den der, hvor der bare var 1,5 dag imellem, så var det hold, der var med første gang, det er også det hold, der er med anden gang, fordi du kan ikke nå du kan ikke nå noget. Nej. Men er det i forhold til hvor mange er I på holdet? Vi var 7, hvilket er relativt lavt antal. Det andet, jeg var oppe at besøge, de havde 10. Og det skaber jo rigtig meget konkurrence internt. Og jeg vil sige, året før jeg tog afsted, og nu, fordi jeg så har taget vægter fra igen, så er de kun 6.
det betyder så til gengæld rigtig ofte, at trænere kan få en individuel plads. Så det vil sige, så den 6. spiller er stadig med, tæller overhovedet ikke med på holdet, men får lov til at spille turneringen. Okay. Hvilket er virkelig fedt. Der var også en af turneringerne, hvor vi alle sammen tog med, og så har vi bare 2 individuelle, ikke? Ja. Så det var faktisk det virkelig fede ved, at vi var meget få mennesker. Det var, at jeg var så med til alle turneringerne, så det vil sige, jeg har ikke prøvet at være den, der sidder alene hjemme. Og det kan jeg godt, altså der kan jeg godt forstå, at det må også være, når ens hold er væk i en hel uge, og så sidder man der i 2 lejligheder, og er kun 2 mennesker. Det er sådan... Skal man bare på træningsbanen? Ja, det kom de også. Til gengæld, den første af gangene, så er det de 2 andre freshmen, der ikke kom med. Og så er de ikke nogen bil. Så det vil sige, så er man lige pludselig afhængig af, at man skal ud og træne med drengeholdet, eller man skal have... man skal kende en eller anden, der kan køre ind ud på golfbanen, så det gør det også lidt sværere, ikke? Hvor hvis der var 5 hjemme, så chancen for, at der er en eller anden, der har en bil, den er ret stor, ikke? I hvert fald derovre. Mange amerikanere har en bil. Ja. Det er virkelig cool at høre det så detaljeret. Altså, det er meget informativt, synes jeg. Jamen, fordi vi har ikke gået så meget i dybden, altså ned i hver detalje omkring det og sådan noget. Så det er virkelig fedt at høre. Men man kan sige, det jeg også hører fra andre, det kan jo også være forskelligt fra college til college. Ikke? Helt klart. Ja, men det er også meget fedt at lige sådan have et eller andet, man lige kan perspektivere, eller netop når man måske står i en situation og skal til at begynde at snakke med college. Er det ikke til februar? No. Det er sådan lige starten af året, hvor man begynder... Nå, det er også... Ja. Men så har man måske... specifikt i november, fordi der begynder der at være signing. Det er i hvert fald der signing day er og sådan noget. Ja. Ja. Men man kan sige, det er jo meget rart, at man lige kan få sådan, måske nogle tips og tricks eller noget, hvor man tænker, det var også noget, han sagde. Det kan godt være, at jeg lige skal grave ned eller læse lokalavis. Ja. Jeg vil sige, det er jo overhovedet ikke, fordi man skal afskræmmes fra det. Altså, jeg synes stadig, at jeg fortryder overhovedet ikke at tage det over. Det var en mega fed oplevelse i alt, og der er virkelig mange colleges, hvor det ikke er sådan her. Altså, det andet, jeg var oppe at besøge, det lå lige der midt i byen, så det vil sige, hvis du gik 2 minutter uden for campus, så var der restauranter, der var caféer, der var... Altså, så det handler bare om, hvor man ender henne, og netop det med så at undersøge det. Ja. Men det er overhovedet ikke, fordi man skal afskræmmes fra det, fordi hvis jeg skulle have været der i alle 4 år, så... Hvis ikke det var, fordi jeg skulle læse til læge, så havde jeg bare transferet til et andet sted. Altså, så havde jeg prøvet igen. Det er overhovedet ikke, fordi ideen om college eller sådan noget er forkert. Det er bare fordi, at det passede ikke til dig. Det passede ikke til mig. Nej. Ikke med det drømme, du har. Nej, eller målsætninger. Ja. Lige præcis. Hvordan er det i forhold til, hvis du skulle transfer? Er der, hvordan er mulighederne? Jamen, så bliver man skrevet ind i det, der hedder transfer portal, og så er jeg ret sikker på, der er ikke nogen coaches, der må tage fat i dig, inden du er derinde. Så det vil sige, hvis der kommer en eller anden hen til dig til en turnering og siger, hvordan vil du have det med at spille for mig næste år? Det må de ikke. Men lige snart du er inde i den der portal, så kan alle coaches se dig, og så kan de bare skrive til dig og sige, altså så starter hele processen egentlig bare forfra. Det var også det gode ved, at jeg havde en agent, det var, at hvis jeg nemlig valgte at transfer, så kan jeg bare skrive til ham og sige, hey, jeg vil gerne et andet sted hen. Og så finder han ud af det. Altså, men i den periode ved din coach også, at du er på vej væk? Det siger man til dem. Ja. Fordi de er godt klar. Jeg ved ikke engang, om måske skal de endda hjælpe dig med at komme ind i den der portal. Så, okay. Og jeg vil sige, der er mange... Altså, det var faktisk noget, vores træner i hvert fald sagde til os, det var, at hun kunne aldrig finde på at have noget imod nogen, som forlod dem for at være et bedre sted, hvis de får en mulighed for at være på... Altså, nogen, der er rangeret i top 50 eller sådan noget, så kunne hun aldrig finde på at sige, altså være sur eller mukken over det, fordi det skal man bare gøre. Ja. Altså, hvis man har muligheden. Lige præcis. Så det kunne hun aldrig finde på at være. Altså, på nogen måde have dårlig stemning mod dig eller sådan noget overhovedet. Så det er fedt, og det er de fleste coaches, de ser det sådan. Altså, de vil jo det bedste for spillerne, så det vil sige, hvis du får muligheden for at tage et eller andet fedt sted hen, så skal du bare sige ja. Ja. Tiden er ved at løbe fra os, Katrine. Ja, hold da. Vi timevis. Ja, det kan vi. Men inden vi slutter af med Sjølle, vi stiller de der 3 spørgsmål, vi altid stiller, så kunne det være meget fedt at høre om, hvad er planen nu, 2025? Jeg har stadig tænkt mig at blive turneringsgolf. Jeg kommer ikke til at spille lige så meget af det. Jeg har også valgt, det er faktisk også en til at komme hjem, det er, at jeg ved godt, at jeg ikke skal være professionel golfspiller. Det har jeg i hvert fald valgt, at det ikke er den livsstil, jeg vil have. Så derfor så bliver det stadig turneringsgolf, for jeg elsker det. Men jeg kommer til at vælge, hvilke turneringer, og
det kommer ikke bare til at være turnering hver uge. Ellers så skal jeg ud og rejse her på onsdag. Så tager jeg til Thailand, og så tager vi til Vietnam, og så tager vi til Filippinerne, mig og min kæreste. Så lige ud at nyde, for nu har jeg jo normalt sabbatår, hvis man kan sige det sådan. Så ja. Skal I spille golf der også? Han spiller ikke golf. Han spiller ikke golf? Nej. Så der bliver ikke nogen? Der er intet golf. Det bliver mere backpacker end noget andet. Okay. Vi skal ikke have... Det lyder også og det er også fedt. Ja, lige præcis. Så vi tager afsted i 3 måneder. Så det glæder mig til. Ja. Og så bliver det medicinstudiet til sommer. Og så ved jeg ikke lige... Så må det tage mig hen, hvorhen det skal tage mig hen. Det kan være, at jeg flytter til København. Det kan være... Det ved jeg ikke. Det har jeg ikke forstand på endnu. Altså, du var 20, sagde du ikke også? Passer lige ind i målgruppen til Floorball Open Championship til efteråret. Det er rigtigt. Det er selvfølgelig rigtigt. Altså, Der håber vi at se dig. Ja. Det kunne sagtens være en mulighed. Ja. Det bliver afholdt jo i Hillerød fra den 3. til 5. oktober. Okay. Og det er en wagger-turnering, og vi inviterer alle internationale dygtige piger ind. Ja. Så Aftale. så ses vi i hvert fald der. Det gør vi. Men hvis vi lige skulle afrunde med de 3 sædvanlige spørgsmål. Den første er, hvis du kunne give et råd til vores lyttere, som er hovedsageligt de unge spillere, forældre eller trænere, hvad vil det så være? Ja, det er svært. Der har været mange gode... Det er jo meget svært. Der har været mange guldkorn. Ja, det vil jeg også sige. Lige så meget som golf kræver utrolig meget dedikation og træning og sådan noget, så kræver det også, at man kan håndtere et spil dårligt mentalt godt. Altså, at du... Altså, både det, at... Sætningen plejede at irritere mig meget, når min far sagde det, men det er bare golf. Det er helt okay. Det er helt okay at spille dårligt en gang imellem, og der kommer til at være uendelig mange op- og nedture, ikke? Så at man mentalt kan være okay med, at en gang imellem, så er det bare ikke ens dag. Altså, ja. Så er det bare ikke sådan, det lige skulle... Det var ikke lige den turnering, du skulle spille godt i, og sådan er det bare. Ja. Det er helt okay. Det er en klog far, du har. Ja, det synes jeg ikke, da jeg var mindre. Men jeg kan jo godt se det nu. Du må godt sige tak til far nu. Og hvis du skulle spille en floorball, hvem skulle de 3 andre være? Okay. Jeg tror, vi går blandingsvej. Jeg kunne godt Nelly Korda, fordi hun er... Så god. Fuldstændig, altså gudinde. Tiger Woods. Nej. Den bold vil jeg også gerne være i. Mange, der har været ham. Vi har de 2 toppen. Og ellers... jeg ved det ikke. Tag Sjøle. Jeg vil med. Jeg er klar. Sjøle, du må godt komme med. Ja, jamen tak. Ja, selvfølgelig. Altid. Ja, jamen det lyder som en god bold. Det er i hvert fald ikke mig, der kommer til at lave de gode slag. Jo, men jeg skal nok underholde med de dårlige. Du kan lave nogle 4 pointer. Det er rigtigt. Nå, jeg troede, vi skulle spille Scratch. Og det sidste spørgsmål. Har du forslag til, hvem vores kommende gæst eller gæster kunne være? Så kunne jeg godt foreslå Magnus Landstrøm, tænker jeg. Jeg synes, han har fyret rigtig mange guldkorn af med alle de år, jeg har haft som træner. Specielt omkring det, jeg nævnte før, med det mentale og målsætninger og sådan noget. Og jeg kan rigtig godt lide hans mindset med, at det er ikke nu, vi skal pike. Hvis du gerne vil være professionel, så er det først sjovt nok først, når du er ved det. Det er også ligesom ham, du fortæller, så der har gjort, at du er blevet dygtig på grund af hans engagement og alt det, han har lagt i det med målsætning og opfølgning. Lige præcis. Så det, og ændret dit sving sådan i ny og næ, midt i det hele. Det er jo sindssygt. Han har virkelig ændret mit sving. Jeg synes, det giver meget god mening, det du fortæller med, at han ændrede det midt i sæsonen og ikke venter. Ja, fordi det er processen, og det er ikke den turnering, der tæller. Så vigtigt er det heller ikke. Nej, det er jo vigtigt at få ændret det, der ikke fungerer. Ja, og få det kommet ud og få det trænet til turneringer. Lige præcis. Ja. Og ellers så kan det også være lige pludselig rigtig meget, man skal nå at have fat i år sådan en vinter, ikke? Hvis nu han havde
tid stille med det, og så havde set, okay, vi skal gøre det her hen over vinter, fordi han ikke har ændret i det hele løbet af sommeren. Det fungerer heller ikke. Så, Nej, så bliver det også too much. Ja, lige præcis. Lige præcis. Så det er alt sammen en lang proces. Og selv hvis jeg stadig vil være professionel, så vil jeg stadig ikke skulle peak lige nu. Altså, der vil stadig være masser af ting, jeg skulle nå at ændre i mit finger og alt muligt. Og masser af tid. Masser af tid, der skal bruges på det. Vi har ikke travlt. Altså, Nej, lige præcis. Ja. Og det er rigtigt, ja. Jeg tror også, man skal huske at nyde det, man har i gang i. Altså ikke bare hele tiden at kigge efter målet, men også vejen dertil, at det er en fed proces, jeg er igennem, og jeg lærer noget, og hvis ikke det lykkes, jamen, så er der noget andet, jeg har lært. Og specielt også huske, at selvom du føler, at du har spillet sådan lidt en runde, så er jeg sikker på, at dig for et år siden havde tænkt, at det var en god runde. Præcis. I det større billede er der fremskridt. Det var en god slutkommentar. Nej, det var det faktisk. Det var sådan en dudung. Ja. Jamen, så siger vi tak, for du havde tid til os. Tak, fordi jeg måtte komme. Og vi ses ude på banen til nogle turneringer. Gør vi helt efter klart. Du er kommet hjem. Yes. Og i hvert fald til Floorball. Ja, helt klart. Floorball Open Championship. Ja. Lige præcis. 3. til 5. oktober. Lige præcis. Lige præcis. Ja. Perfekt. Tak for i dag. Tak for i dag. Og det var alt for denne gang fra Floorball.dk. Vi er glade for, at du lytter med, og håber, at du følger os både hos din favorit podcast-platform, samt Instagram-profil floorball_dk. Er du en del af en virksomhed, eller ejer du selv en, som ønsker at blive en del af Floorball.dk og støtte vores podcast, så hører vi meget gerne fra dig. Din støtte gør det muligt for os at fortsætte vores vigtige arbejde med at sætte fokus på pige- og damegolf i Danmark.